Jeg skal være svært i aften på beløbet. Hej, og velkommen til På Beløb. På Beløbet er et program, der stiller store spørgsmål ved menneskers interesser for det daglige Danmark. I denne uge har vi stor fokus på fitnesscenter og hvor sundt de i virkeligheden er. Fitness. Fitness er stedet, hvor tusindvis af mennesker i alle aldersgrupper tilbringer en masse af deres fritid på at holde den sunde og raske linje, eller for at blive stor og stærk. Men er den ellers så sunde og berømte fitnessindustri så ren og rask, som vi alle sammen går og tror den er? Det vil vi finde ud af i dagens program. Det første vi skal i denne episode er at interviewe en skadespræget Mikkel Møller, som skal fortælle lidt om sine skader. Vi står lige foran Mikkels hus, og vi skal ind og interviewe ham. Hej! Er du sikker? Yes. Nu er vi så kommet ind i Mikkels stue. Hej Mikkel. Hej. Hvad vil du gerne fortælle dig selv? Jeg er 16 år, jeg går til fodbold, da jeg virkelig elsker at bevæge mig. Her for nyligt er jeg begyndt i fitness, men er desværre blevet skadet her i min hofte. Nå, men nu når du har fået den her skade, kan du så lige fortælle om, hvordan du fik den, og hvad den så har gjort ved dit liv? Ja, altså, jeg startede i fitness, og skaden kom faktisk rimelig hurtigt. Den startede, fordi jeg var for ivrig, og jeg tog det ikke særlig roligt, da jeg fitness, og jeg følte på en måde, at det var et pres, da der var så mange krav til de nye kropsidealer. Hej, mit navn er Frank Pedersen, og jeg forsker i idræt på Odense Universitet. Det vi ser her med Mikkels skade, det er, at han har overbelastet sin hofte. Og en overbelastning, det sker rigtig tit for mange unge fitnessnybegyndere. Og det er simpelthen fordi, at de glemmer at varme op, og de glemmer at strække ud, og de træner simpelthen for meget. Statistikker har vist, at over halvdelen af de skader, der forkommer, er på grund af overtræning og forkert træning. Grunden til al den overtræning kan skyldes, at der kommer rigtig høje krav til folks kropsidealer blandt unge mennesker nu til dags. Er der så noget, du kunne have gjort anderledes? Ja, hvis jeg skulle give et råd, var det helt klart, at man skal slappe mere af fra starten af, tage det som det kommer, og så bare være sig selv i fitness. Man behøver ikke leve op til nogle andre krav. Okay. Hvor lang tid forventer du så at have den her skade? Altså, jeg er jo i 8. måned nu, men jeg forventer helt klart i 9. måned, at der vil min skade være over, og så er jeg klar til at komme ud igen og give en gas. Okay, ja. Og det ser jeg frem til. Ja, også. Tak skal du have, det var så fedt. Det var godt. Steroider er nok den mest kendte form for doping, og det hænger sammen med mediernes kraftige fokusering på stoffet. Stoffet har en hurtig og markant virkning på musklerne, og det får dem til at vokse kæmpe store. Det er et meget kendt stof inden for fitnessindustrien. Nu er vi så ankommet til Jonas Møller, en tidligere steroidemisbrugers hus. Så ham skal vi ind og interviewe nu. Hej Jonas. Er det? Hvordan? Jeg sidder her med tidligere steroidemisbruger Jonas Møller. Hej Jonas. Hej Dan. Men hvorfor var det ikke, du startede med at tage steroider? Jo, altså min første dag i fitness, der følte jeg mig ikke så specielt noget. Jeg kunne tage 8 kilo i håndvægte. Og samtidig så jeg alle de andre monstre, der kunne tage 30 kilo. Og ja, så kom der sådan en dude hen til mig og sagde, om det ikke var noget at tage steroider. Og så tænkte jeg, ja, ens arm blev større af det, så er det vel bare det. Hvordan påvirker det udover at du fik større muskler? Altså man kan dele det i 3 faser. Der var den friske fase, hvor alt føltes som Gud. Det var dejligt at stille videre. Man fik større guns af det, man kunne hurtigt mærke resultaterne. Og plus det, så fik man også opmærksomhed på pigerne. Samtidig så er der så fase 2, som så begynder man at få det lidt dårligt. Man kan mærke, at man har mere brug for steroider, men samtidig så er man også bange for at miste sin overskydende vægt, og man er bange for at tabe sig. Og samtidig så er der så fase 3, hvor man har brug for steroider hele tiden. Man kan slet ikke få ud af hovedet, når det tabe sig. Altså tabe muskelvægt og muskelmasse. Og ja. Vil du tabe muskelmasse? Ja, men når man tager steroider, vil man gerne have større muskelmasse. Og nu er man ikke så bange for at tage steroider med, at nu er man bange for at miste muskelmasse. Samtidig så er steroider bare blevet hverdag, det er noget man gør hver dag. Hvad er den værste bivirkning ved at tage steroider? Altså selvfølgelig en af de værste bivirkninger for mænd, det er vel at steroider udskiller testosterol, hvilket ens testikler også gør. Og kroppen er så smart, at den lærer at
tilpasse sig. Når den får den passende mængde af testosteron, den behøver, så producerer ens testikler ikke testosteron mere. Hvilket folk de tror, ens penis bliver mindre, men det er faktisk ens testikler, der bliver mindre. Jamen tak for det. Ja, det var også lidt håber, du fik den nødvendige information. Det var en fed oplevelse. Det vi så fandt ud af ved Jonas' interview var, at steroider er meget farlige og i visse tilfælde dødbringende. Det er nemlig derfor, at Fitness World og Fitness.dk og alle mulige andre fitnesscentre har indført et samarbejde med Anti-Doping Danmark, som vi så skal ud og besøge nu. Hej, her sidder vi så med Tobias Kastholm, som er kommunikationschef for Anti-Doping Danmark. Hej Tobias. Okay. Hvad er det Anti-Doping Danmark gør for fitnesscentrene omkring Danmark? Ja, vi har vores instruktører dernede, som observerer specielle grupper i fitness, og hvis de så udvikler sig i muskelmasse rigtig hurtigt over en bestemt periode, en rigtig kort periode, så tager vi dem ud til en dopingkontrol. Og hvis de så bliver testet positivt, så bliver de bandlyst fra fitnesscentrene, og hvis de så bliver testet negativt, så får de så lov at blive. Hvis de nægter at deltage i den her prøve, så er det samme som en positiv test. Bliver det gjort fremskridt for Anti-Doping Danmark i fitnesscentrene? Nu er vores samarbejde forholdsvis nyt. Det er lige blevet indgået, så jeg kan ikke rigtig sige noget om, hvilke fremskridt det er gjort. Men vi håber da på, at over en længere periode, at steroidantallet bliver mindre. Fungerer jeres samarbejde godt? Altså indtil videre er jeg super tilfreds med vores samarbejde, og jeg er også sikker på, at når den her 2-årige kontrakt med samarbejdet udløber, så er vi begge parter rimelig fast besluttet på at forlænge aftalen. Og så forhåbentlig får vi stoppet en del af det her steroidmisbrug, som hærger fitnesskulturen. Har I pågrebet nogen i at tage nogen form for steroid eller doping endnu? Nej, igen så er vores samarbejde rigtig nyt. Det er lige blevet indgået, så jeg kan ikke sige noget om det på nuværende tidspunkt. Tak for interviewet. Det var meget fedt. Jamen, det var det så lidt. Held og lykke samarbejde. Jo, tak. Det havde for beløbet for i dag. Husk at se med næste gang på beløbet.